Petersen! Velkommen til Øreflip! Jeg hedder Christen, og det her det er programmet, hvor vi tager andre menneskers numre og laver dem en lille smule om, så det lige bliver lidt federe. Og til at hjælpe mig med det, så har jeg på min ene side Marie. Og hvem har du taget med i dag, Marie? Herover er Gladsaxe Musikskole! Gladsaxe! På min anden side, der har jeg Oscar. Og Oscar, hvem har du taget med i dag? Her hos mig, der har vi Allerød Musikskole. Allerød! Vores deltagere, de spiller jo alle sammen på et instrument, men det hjælper dem ikke i dag. Fordi i dag, der skal de spille på et helt nyt instrument, som de aldrig har spillet på før. Og ikke nok med det, de ved heller ikke, hvad det er for et nummer, de skal spille. Det bliver faktisk værre endnu, fordi det her det er en iskold konkurrence med vindere og tabere og point. Yakataka! Vi skal have fordelt nogle spændende neo-instrumenter, så jeg vil gerne bede de første 2 deltagere fra Gladsaxe og de første 2 fra Allerød om at komme herned til mig. Yes, baby! Yeah. Louise, du synger jo. Ja. Og så er det noget med, at du har en berømt gudfar. Jørgen Olsen. Jørgen Olsen, ham der har vundet Melodi Grand Prix i hele verden, ligesom verdensstjernen Jørgen Olsen. Det er sgu da noget, må jeg sige. Er du så sådan velsignet af ham, sådan at du ikke kan undgå at vinde i dag, eller hvordan? Det ved jeg ikke. Der er sådan en aura rundt om dig. Du skal spille et instrument i dag. Ja. Og du skal trække et af de her 4 kort. Det gemmer det instrument, som du skal tilbringe din eftermiddag sammen med. Okay? Værsgo at trække. Slidegitar eller sådan noget. Det er en slide-guitar. En slide-guitar! Den kommer her. Har du nogensinde rørt en guitar før? Ja. Okay, så det er ikke helt fremmed for dig. Tag den her. Så sætter du på den finger her, sådan her. Okay. Ja. Hallo? Hallo? Louise er klar til at gå i gang med en slide-guitar. Tak. Vi ses senere. Christoffer. Ja. Du står med en rimelig flot ting der. Ja. En klarinet. Ja, det er det, ja. Hvorfor har du valgt at spille på sådan en? Fordi, det var noget, jeg havde lyst til at prøve, og sådan, det lød skægt at spille på. Jeg kunne helt godt tænke mig at høre dig spille bare 2 toner på den. Jo. Wow. Wow! Det lød virkelig godt, altså. Det var smukt. Wow. Sikke en klang, du har på den. Kan jeg vide, om du kan have den samme klang på dit nye instrument, du skal trække her? Ja, det ved man jo aldrig. Det er spændende. Værsgo at trække. Trækfløjte. En trækfløjte! Christoffer har trukket en trækfløjte. Her kommer trækfløjten, hvis du lige... Hey, extreme. Ikke dårligt. Værsgo, Marie. Vi ses i finalen. Nå, Maja. Du spiller jo piccolofløjte. Ja. Det er da også et rimelig neo-instrument. Den er flot. Var der et eller andet med en projekt, et eller andet, hvor du skulle danse? Gik ikke så godt. Det gik ikke så godt. Nej. Hvad skete? Det så bare ikke særlig godt ud. Hvorfor så det ikke godt ud? Det ved jeg ikke, fordi jeg ikke kan danse. Nej, men ja, det kan jeg heller ikke. Eller mine dansetrin, de er sådan her. Altså, det kan da umuligt være værre end det. Måske. Måske. Okay, vi kommer nok ikke udenom, at du skal trække et nyt instrument og give afkald på piccolofløjten. Okay, værsgo at trække. En saxofon. En saxofon! Maja har trukket en saxofon. Ind kommer saxofonen. Den kommer lige her. Wow. Ja, yeah, jeg er nødt til at høre dig. Jeg er nødt til at høre dig spille en lyd på den der. Hvis jeg nu lige holder den, hjælper med at holde den her, så bare blæs ind der, alt du kan. Det lyder lidt som en klarinet. Wow, fantastisk. Det glæder mig til. Vi ses i finalen. Nå, Rune.
Du spiller jo på alle mulige instrumenter, ved jeg. Ja. Det er kun, du har kun den her med i dag, men du spiller klaver og... Hvad er det med, du spiller? Bas. Bas? Yep. Spiller du også trommer? Nej, men jeg har prøvet det før. Okay. Ja. Du kunne nærmest lave dit eget band, hvor du spillede alle ting. Ja, det godt. Hvad siger I til det? Det er da rimelig overdrevet. Jeg har sådan en champion her, som bare... Manden kan bare tage et hvilket som helst instrument og få det til at virke. Der er et kort tilbage, og det får du her. Synth. En synthesizer! Det er sådan, du ved hvad det er, ikke? Sådan keyboard, el-keyboard. Wow, check it out. Så får man den på, sådan der er sådan lidt Robin Hood-agtigt. Ja, det ser godt ud. En stor hånd! Alright. Nu har vores deltagere fået trykket nogle nye og spændende instrumenter, men de ved jo stadigvæk ikke, hvad det er for et nummer, de skal spille. Er I klar til at høre, hvad det er? Så kommer det her. Ja. Hey, det der, hvad hedder den, op med håret? Er det ikke det? Ufo og Jeppers nummer. Ja! Op med håret. Ufo og Jepper, de kommer ind der. Check it out. Der kommer de. Op med håret. Yo. Extremely tjekket. Velkommen til jer begge to. Velkommen til Øreflip. Tak. Det er en kæmpe ære at have jer her. Jamen, vi er glade for at være her. Fedt, I kunne komme. Selvfølgelig. Vi er jo helt vilde med jeres nummer. Det er jo, altså, vi alle har bare gået hele dagen og sagt, jo, op med håret, med håret. Men stadigvæk så tror jeg, at det kan blive lidt federe. Ja. Altså, det er ikke, I skal ikke blive sure, når jeg siger det vel, men det er bare, jeg ser bare trækfløjter og slidegitar over det hele. Jamen, det tror jeg, det kommer til at virke. Du tror på det? Ja, det gør. Lad os lige spille et lille kort take for dem. Skal vi ikke det? Bare sådan helt improviseret her nu. Der var den! Okay, det lyder da godt. Ja, ikke dårligt. Ikke dårligt. Hvis vi smutter over i sofaen, så ses vi lige straks. Vores 4 deltagere, de smutter ned i øvelokalet nu her. Og så står der nogle professionelle musikere klar til at lære dem at spille. Så hvis I lige går derned, så får I noget hjælp med jeres ting. Vi glæder os til at se jer. Ja! Yeah! Peace out! Vi ses snart! Hej! Nu har vi fået sendt vores første 4 deltagere i øvelokalet. Men vi har også nogle andre opgaver, vi skal have løst heroppe. Så jeg vil gerne bede de næste 2 deltagere fra Gladsaxe og Allerød om at komme op til mig! Vi laver lige en klub her. Alle gode hits, de har en god tekst. Vi skal have lavet en ny tekst. Fordi jeg tror, I kan gøre det endnu bedre. Det bliver den første opgave, vi skal løse i dag. Ja. Nyt vers. Er I på? Ja. Skal jeg lige tjekke jeres rimeevner? Ja. Det er klart. Vi starter lige herovre ved jer, Amanda og Kasper. Hvad rimer på lille trommeskin? Store vævelspind. Store vivlspind! Hvordan kom du på det? Det kommer bare ned fra oven. Fantastisk. Nikita og Laurits, vi skal også lige tjekke jeres rimeevner. Hvad rimer på? Spaghetti med kødboller. Fabetti med kødcholler. Fabetti med kødpjoller. Ikke dårligt. Der er en helt klar lyrisk åre her. Det går Laurits. Ja, gammeldags. Nu går jeg over derovre. Der står nogle computere klar til jer. Hvis I går hen og begynder at skrive, så ses vi senere. Lad os lige følge dem derover med et funky beat. Op at stå! Ja, sådan. Squeak, tweet. Squeak, tweet. Squeak, tweet. Yo, tweet. Yo. Vi har Ufo og Jeppe i studiet. De sidder dernede i sofaen og venter på mig. Ja, de venter på mig, men det er ikke godt nok. Jeg tror, der skal være noget helt ny tekst. Jeg ville ønske vores tekstforfattere, de ville skrive noget til mig, som jeg kunne rappe. For jeg er ved at løbe tør for noget at sige. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det tror jeg nok, du gør. Ta. Vi ses der. Ualatau. Okay, freestyle. Vi skal jo alle sammen starte et sted. Første gang man ser dig på tv, Ufo, der er det jo ikke særlig gammel, ved jeg. Ej, der var jeg nok 12 eller sådan noget, tror jeg. Okay. Fortæl lige om det.
Jamen, vi havde et band, der hed CB Rap, og så var der noget Grand Prix på skolen, som vi vandt der, og så var der noget lokal-tv, hvor vi skulle over og spille i der. Så det var store løjer dengang, det kan jeg huske. Det var helt vildt sindssygt at prøve. Lad os lige se, hvordan det så ud dengang. Okay. Hvor er du? It's happening all the time. People get hurt. That's very true. So listen to my word. The one get beat, the other get shot. This is some top land, not a some shot. It's just a little secret stimulation for the young generation. We are the young. Sindssygt sejt. Tidligt. Det var altså CB Rap fra 1992 med The Young Generation. Det havde jeg ikke fået lov at se, det der. Nej, det er et hemmeligt klip, som vi har fundet frem her i arkivet. Det var fedt. Jeg ved, I har det til fælles, at I har et idol, begge to, som var jeres barndomshelt. Ja. Ja? Hvem var det var? Jamen, det var jo ham, vi kalder Michael Jackson. Som vi tjekkede for dengang. Eller som jeg i hvert fald synes var fed, og han var rigtig stjerne og havde moves og havde det hele. Så du ved, jeg gav den gas med selvsyet tøj, som Michael Jackson havde, og stod og dansede til familiefester og hele svineriet. Altså. Så det var fedt. Michael Jackson, han er nok verdens største popstjerne nogensinde. Lad os lige prøve at se, hvor sej han var. I have something I want to tell you. 1. december 1982 var rekorden for verdens bedst sælgende album 25 millioner. Det var også dagen, hvor Michael Jackson udsendte albumet Thriller. På kort tid slog Thriller rekorden og har i dag solgt mere end 79 millioner. Michael Jackson blev the king of pop, og det er han stadig. Michael startede i gruppen Jackson 5 med sine 4 brødre. Hans dansetrin og enestående sangstemme fik ham hurtigt frem forrest i gruppen. Men hans far gjorde alt for at holde sønnen nede, og Michaels barndom var hård og ubarmhjertig. Det er sikkert en af årsagerne til, at den snart 50-årige Michael Jackson ikke er endt som alle os andre. Men hans musikstil og ikke mindst hans moonwalk er der ingen, der kan tage fra ham. Ja, Michael Jackson. Det bliver ikke mere true, altså. Hvordan gik I fra at være Michael Jackson-fans til at blive hiphopper? UFO, hvad? Hvad fanden? Jo, jeg kan huske, at jeg stod på skateboard også dengang, og så var der lidt, så havde vi sådan en plejebarn, Bone, som kom fra København, vi er jo fra Svendborg begge to. Så han kom ligesom herover fra hovedstaden med den nye bølge det nye, der skete. Og han havde så noget Rockers by Choice med, som var et af de helt gamle danske hiphop-grupper. Okay. Og det hørte jeg så der, og det var jeg bare sådan, det synes jeg var totalt sejt, altså. Fordi det var fedt. Jeppe, var du også Rockers-fan, eller hvad? Jeg var faktisk ikke Rockers. Der var en gut, der hed MC Einar, som også kom ud på det tidspunkt. Ja, MC Einar. Og ham var jeg sådan lidt mere, synes jeg tjekkede lidt mere for, end jeg tjekkede for de andre. Hvad var det, der var så sejt ved MC Einar? Altså? Han havde en gut, der hed Jesper Vilman også. Som Vilmanden. Ja, Vilman, ja. Som lavede beatbox også, og sådan lyde med munden der. Blev du god til det så? Jamen, så gik jeg og lavede det igennem tiden. Det var jo sådan dengang, at enten så var man Einar-fan eller Rockers-fan, og det var faktisk nærmest de eneste 2 ting, der var i dansk hiphop på det tidspunkt. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Einar. Sådan lyder det på MC Einars Den Nye Stil fra 1988. Og da hiphoppen kom til Danmark 5 år efter den slog igennem i USA, var der nærmest kun MC Einar. Og ellers var der Rockers by Choice. Det gælder om at få breakdancerne til at danse, så man laver nogle gode lyde, hvor de flipper helt ud, ikke? Iført stramme træningsdragter og pandebånd begynder de danske teenager at danse electric boogie og breakdance på landets gadehjørner. De ødelægger forældrenes plader med scratch og maler graffiti på S-togene. Hiphoppen var kommet til Danmark for at blive. Rimelig gammeldags. Hvad hedder det? Jeg er hiphop-fyr, ikke? Jeg ved, I har jo sådan en sportsgren, som I dyrker derhjemme, når I har noget fritid. Hvad er det? Det er jo freestyle. Freestyle rap. Kan I ikke lige forklare, hvad det er? Jamen, det er, hvor man improviserer sin rap, mens man rapper den faktisk. Så det er sådan noget, der opstår her og nu, ligesom at improvisere på et andet instrument, sådan set. Så improviserer man bare sin tekst. Er det ikke rimelig svært? Jeg synes, det er rimelig svært, jo. Det er derfor, jeg kun gør det derhjemme. Det er klart for spejlet.
Okay, det skal vi prøve nu, fordi her kommer vores første konkurrence, som hedder Rap om en ting. Og husk, at I kan få point alt efter, hvor godt I gør det, ikke? Okay? Så siger vi... Ørneklo. Amanda, hvad har du der? Jo, her har jeg en tandbørste. Hør dens klang. Ticka, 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 ticka. Hvis Guds engle kommer og hente mig, kunne jeg børste Guds tænder med den. Jo, Ufo og Jeppe. Ja! Jo, Vi styrer. Amanda, rap om en ting. Rap om en ting. Rap om en ting. Jo, rap om en ting. Jo. Her er et blyant. Den er så stor, jeg ikke have den med i skole. Den er orange, grøn og lidt rød. Orange, grøn og rød. Ja. Jeg står med en stykke ned ost. Den stikker af helvede til. Jo, Laurits. Hvad står du med der? Jeg ved ikke helt, hvad jeg står med her. Men jeg ved, det er en med streger, og der er et par tal. Og den er lang. Men jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja! Der blev rappet om nogle ting. Ja, der blev rappet. Der blev med mig rappet. Ufo og Jeppe, hvad siger du til den her freestyle situation? Jeg siger, det er en... Amanda og Kasper der. Det er en hård prøve, de bliver sat på lige pludselig, synes jeg. Det er godt gået. Klar godt. Jamen, skal vi starte med Amanda, der lige er ude i sådan noget med, at den der tandbørste er så stor, så du kunne børste tænder på Gud og sådan noget. Det synes jeg var god. Det var en fin tankerække, det der når at komme helt ud af. Det var rigtig godt. Du havde det med ost, og så var du inde over, at den lugtede dårligt. Det var rigtig godt. Det var real. Jeg kunne næsten lugte den herinde i studiet. Det var godt klaret. Så det synes jeg var rigtig godt. Det er spændende. Bare glad sakse. Det blev en 8. En 8 til glad sakse. Ja! Sådan. Alright, alle røde. Gita var ude i noget med farverne på den der blyant der, så vidt jeg husker. Ja. Det var rigtig godt. Og Laurits, du var på en svær opgave, for du vidste ikke helt, hvad det hed, den du havde der. Det var helt sådan mad professor-agtigt. Men det er vigtigt, hvis man kommer og møder et eller andet inden om freestyle, så man ikke lige sådan udenbart kan komme over, så må man finde en anden vej rundt om, og det synes jeg, du gjorde rigtig fint ved at beskrive den alligevel. Vi får nogle guldkorn her fra mestrene, altså. Det skal man lige huske på. Hvad skal vi sige her? Vi får en orange her. Det er en orange syver! En orange syver til alle røde. Værsgo! Sådan. Tillykke. Stillingen er lige nu pt. 8-7 til Gladsaxe. Ja, nu kunne jeg faktisk godt tænke mig at se, hvordan det går med vores musikere nede i øvelokalet. Maria og Oscar, hvad sker der nede hos jer? Hernede bliver der spillet hiphop for fulde øreflip. Hvis vi lige prøver at gå med her. Louise? Fuck, kan du slet ikke få nogen lyd ud af det der, men må vi høre, om du kan den? Flot. Hvad synes du om at spille på den? Jeg synes, at det er fedt. Det lyder i hvert fald godt. Vi ses i finalen. Ja. Oscar, hvordan går det over hos dig? Det går vildt fedt herovre. Maja, you've got the super sax. Og jeg har hørt, du kan spille skide højt på den. Er det rigtigt? Ja. Må jeg høre? Og det kan man så også godt høre. Har du tænkt dig at danse, når du skal spille på den? Nej. Nej, vi kan ikke have det, der går galt igen. Nej. Men ja. Tilbage til dig, Christen. Jeg begynder at danse. Det er der ikke tvivl om, når den der saxofon går i gang. Hvad, Cats, det der nummer der, op med håret, eller... Op med håret. Ja. Hvordan har I lavet det, altså? Jamen, det har vi lavet, fordi jeg sad og arbejdede med et sample. Det er sådan en indisk et, jeg havde fundet, hvor de sang et eller andet med... Du ved, jeg synes, det lød sjovt. Så gik min daværende kæreste ned og ordnede nogle ting i studiet også, og så sagde hun gjorde rent. Ja, hun gjorde rent, den her. Okay. Og så gik hun også, og så sagde hun så lige pludselig... Jeg synes, det lyder som om, det siger op med håret der. Gør det ikke det? Så lyttede jeg lidt af... Jo, det lyder faktisk som om, det siger op med håret i det der sample der. Okay. Så kom jeg ned og sagde, genial idé, Jeppe. Ja, den springer vi på. Den hopper vi på der. Jeg får nogle kramper i benet. Det plejer at ske, når vores deltagere er ved at være tilbage fra øvelokalet. Hvad, kan I holde til det? Er I klar til at høre jeres nummer i en ny, forbedret øreflip-version? Sådan skal det lyde! Så er det nu! Finale-tid! Ja! Velkommen tilbage til jer. Har I haft det godt? Ja. Mens I har kæmpet igennem nede i øvelokalet, så er der faktisk også sket noget heroppe. Det er sådan, at jeres homeboys her på hver side, de har allerede scoret nogle point. Så stillingen, den er lige nu 8-7 til Gladsaxe!
Men lad os lige se, hvad det er, vi kæmper om. Til vinderne af Øreflip venter det autoriserede og signerede vinderdiplom, skåret i det pure, uortodokse middagsguld. Og til næsten vinderne det ligeledes signerede og eftertragtede diplom, hakket og boret i det ædleste jetsøl. Tjekket. Nu er vi meget tæt på finalen, men jeg er nødt til lige at få jeres tekster, for det er jo mig, der skal synge dem. Det ser godt ud. Det ser også godt ud. Så er vi ved at være klar. Alle op og stå. Så er det finale time. Øreflip, go! 3, 4, alle sammen. Melodien kører, og vi har store ører. Men nu vil vi høre denne nye sang. Jo, vi er de bedste, os kan ingen tæske. Hørte du det? Det var bare for fedt. Jo, Louise! Så er det dig, Maja! Drenge, vi er ikke med på den. Hvad der sker her, så går det hele galt. Det hele er så svært for os, som ikke som er tøsedrenge. Vi har fået stress, og nu går det galt, Christoffer. Okay, Rune, så er det nu! Kom så alle sammen! Det blev jo de der ekstra 36-37%, jeg lovede, at det ville blive. Jo, tak. En klar forbedring, synes I ikke det? Ja, helt sikkert. Fedt. Vi er nødt til at starte med lige at kigge på de her tekster, ikke? Melodien kører, vi har store ører, nu vil vi høre. Det er gode rim, der. Det er godt, det der, synes jeg. Det var jer, der har skrevet det her. Det er godt. Det er god tekst. 8'er. En 8'er! En 8'er til Gladsaxe. 16 point. 16 point. Allerede. Nikita og Laurits, I lavede den her tøsedrenge. Vi er ikke med på den. Tøsedrenge, ja, altså sådan, så det hang lidt sammen nemlig også. Det er også hiphop, det er sådan noget med attitude og sådan noget der. Vis, hvor god man er og ting og sager, ikke? Det var det, vi mente. Det var det, vi mente? Godt. Ja. Det synes jeg er skide godt. Eftersom at vi herovre har fået nogle rim flettet ind, som det handler også om meget om at rime, når man skriver en tekst, så vil vi sige en 7'er igen til jer. Det bliver 7! 7 til allerede! Men super godt klaret alligevel. Super godt. 16-14. Alright. Så skal vi høre musikken. Og vi starter jo her ved dig, Louise. Ja. Du havde gang i den der slide-guitar. Ja. Hvad siger du til det? Så hun ikke rimelig sej ud med den der? Det var rock and roll ud på den der guitar der. Følte du da også rock and roll? Nej. Nej, slet ikke, eller hvad? Prøv lige at høre en gang. Kommer her. Det lyder sådan lidt. Tager læg, ikke? Og soloen kommer her. Ja! Louise! Ja! Hvad skal det være? Det synes jeg, der var extremely happening. Ja, det var fedt. Der var en god bund der. Ja. Der var lidt jazz over det også. Ja, så det er 8 til dig. Det bliver et 8-tal. Sådan der. Gladsaxe er stadigvæk i spidsen. 8. Værsgo, her er dit point. Christoffer, du trak det der meget underlige instrument. Ja. Hvordan var det? Klarinet til trækfløjene? Ja, det var rimelig mærkeligt, fordi jeg har aldrig før prøvet at spille på det. Så... Har du lyst til at høre det? Ja, det vil jeg da godt. Okay, så kommer det her. Det er soloen, der kører her. Hvad siger jeg til Christoffer? Ja! Christoffer! Rimelig tjekket.
Helt sikkert. Jeg synes, den lyder, der er lidt frækt over det også alligevel. Ja. På en anden måde. Kan man ikke se det? Jo. Du fløjter lidt efter de der piger der, synes jeg. Det... Op med håret. Så var det fedt at se nede på knæ og give den gas i solen der. Der var noget show. Ja. Skal han ikke have en 7'er for den der? Et 7-tal? Ja. Er det det? Ja. 7-tal! Et 7-tal til Christoffer! 7! I har nu 31 år ved Gladsaxe. 31 points. Okay. Yeah. Nå, alle røde. I kan stadigvæk nå at kæmpe jer op, jo. Maja, du dansede lidt, selvom du sagde, du ikke ville danse. Jeg husker nede fra øvelokalet, du sagde, du ikke ville danse, men jeg synes, der var noget moves, var det ikke det? Ja. Du følte dig bare... Jeg kan ikke stå helt stille. Man kan ikke stå stille med sådan en der. Det ser sejt ud, altså. Skal vi høre det? Ja. Alright. Det kommer her. Yeah. Så kommer soloen. Fantastisk. Hvad siger jeg til Maja? Hvad siger jeg til Maja? Wow. Woo. Verdensklasse. Yes. Men det er jo ikke mig, der skal bestemme. Jeg vil jo gerne give dig 100 millioner point, men det er Uffe og Jeppe, der er autoriteterne her i dag. Det er en 10'er, den der. Det er et rent 10-tal. Det er et rent. Det første 10-tal er givet. 10 til Maja. Værsgo. Rune, du trak det her keyboard, synthesizer, guitar-instrument. Det var ikke helt let. Nej, fordi nogle gange, når jeg spiller, så kommer jeg til at ramme de andre toner. Ja. Du lød meget sikker i det, synes jeg. Skal vi høre det? Det kan vi godt. Så kommer det her. Kommer soloen der. Kom så alle sammen! Hvad siger til Rune? Rune! Yo, Kat. Ja, synes du? Se, han havde også noget sceneshow. Han havde noget sceneshow, og han havde noget West Coast flavor indover. West Coast flavor! Ta-ta-ta. I voterer, det er jo ligesom det sidste point, de kommer til at afgøre hele, hvem der vinder. Han får 9. 9! Allerede vinder! Det er allerede! Tillykke! Tillykke med det! Tak til jer. Tak. Sådan der. Det er godt kæmpet der. Det er super tjekket. Ja! Tak til Uffe og Jeppe. Tak til vores gæster. Tak alle sammen. Tusind tak. Og så husk på, musik, det er bare noget, vi spiller. Det er sjovt. Bare tag et instrument og kom i gang. Ja! Øreflip. Tak for i aften.